Hej Diota, og velkommen til en ny video på kanalen. Det er kun anden video i den her uge her, og det var fordi, at der kom lidt ekstra tv-arbejde, men i sidste ende, så går det hen og benefitter alle os her på kanalen, fordi at det gør, at ja, der er blevet tjent lidt flere penge til fodboldidioterne, så kan vi lave det endnu federe i fremtiden, og det kan også være, at vi bare backer det op med en fjerde video i næste uge. Måske. Nu må vi lige se, hvad der bliver tid til. Men i hvert fald, kæmpe fornøjelse, hvis I sidder og ser med, kæmpe fornøjelse, hvis I liker, hvis I subscriber, og så skal vi til at starte med at snakke om de her fem, hvad er det, Team of the Season, Community? Ja, det er jo FIFA, som prøver at lave noget nyt i år, som ikke er helt nyt. Normaltvis så kan man jo stemme, mener jeg, på sådan nogle spillere, som ikke er gode nok til at komme med på det rigtige hold til diverse ligaer. Og det har de så kaldt for sådan noget Community Team i år, mener jeg. Og der er fem danskere med. Simpelthen. Okay, så det er folk, der ikke er gode nok til at komme på det rigtige? Jamen det tror jeg, fordi Messi er der vist ikke, så vidt jeg husker. Altså det er nogle lidt vanlige spillere. Og det er sådan for mange forskellige ligaer, og mange af dem, der ikke er for de helt store ligaer. Så det er sådan lidt vanlige. Okay, nå, det er spændende. Jamen, i hvert fald så tænker jeg lige, vi tager mig bare fra en ende af. AC, den rigtige AC, som... Skal vi ikke lige have introen? Skal vi også køre en intro? Ja, det gør vi jo nogle gange om søndagen. Og så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan huske at mute den i dag, hvis det er. Lad os, jeg tænker faktisk, nu er klokken også ved at være 12. Du har ret, det er tid til intro. Her er din sensation. Søndag er dag i dag. Er det sandt, eller er det fiktion? Hvem har brug for fakta? Jeg tænker bare, at vi starter med den rigtige AC. Og den rigtige AC, det er ham fra Malmø, og grunden til, at jeg kalder ham det er faktisk, fordi jeg har fået mig en svensk ven. Det har jeg ikke engang fortalt dig om. Jeg har set det på Twitter, tror jeg, det er. Ja, det er Skoldi. Og han laver et eller andet for Allsvenskan. Men jeg ved ikke, hvad han laver for dem. Men han er der, han snakker lidt sjovt, og han er skidesød. Og han har simpelthen hooket mig op med en Malmø-trøje med AC. Og bum, dagen efter, så skriver Sefs til mig, AC. Han er simpelthen på det her Community Team of the Season. Halløj, ting. Og hvis jeg ikke husker helt forkert, så AC, han var der på vej til noget Qatar, Dubai, ned og hive en stor punkt penge. Det tror jeg. Og derfor synes jeg også, det er lidt sygt, at han er på det her. Ja, og han stadig er på det hold her over i Sverige. Ja, jeg forstår det heller ikke. Altså, jeg skal være ærlig at sige, det er ikke lige ham, jeg følger mest med i alle danske fodboldspillere i verden. Jeg ved selvfølgelig, hvem han er. Og sådan nogle ting. Jeg ved, han ikke er over landsholdet. Mere, så vidt jeg husker. Jeg ved ikke, hvor meget. Han har været lidt alligevel. Jeg føler, han har været. Jeg har jo set ham spille før. Det har ikke kun været, når Malmø spillede mod FCK. Så han siger mig et eller andet, men jeg har ingen idé om han er god eller dårlig. Altså, jeg ved, han spiller for Jon Dahl Tomasson. Det er det eneste. Jamen, jeg kan huske, at der, da han var på vej til olielandene og hive den store pengepunkt hjem, der var det, fordi at han var umiddelbart den bedste spiller i Allsvenskan. Så det er jo fair nok, at han er på den her, tænker jeg umiddelbart. Ja, det er det jo nok. Jeg ved det ikke. Og så, så synes jeg også, det er sjovt. Ikke at jeg på nogen måde kender ham, men hvis jeg får en trøje med AC, og han så kommer på det hold her, 100% han skal på holdet. Så ind, selvfølgelig, I skal jo ind og stemme på dem her, det er vi enige om, ikke? 100%. Det kan man inde på FIFA's hjemmeside. Ja, hop ind og stemme på alle danskerne, først og fremmest. Det skal vi lige sige, fordi det er det vigtigste for os. 100%. Vi elsker dansk fodbold, vi elsker de danske drenge, og sådan er det. Og den næste, Kasper the Fox Schmeichel. Ja. Altså, jo, han har jo stået godt, men jeg forstår det måske ikke helt. Fordi jeg synes, han var bedre sidste år. Sådan. Altså, jo, han har gjort det fint, men, og Leicester City ligger også fint til, men det kan godt være, det er bare fordi mine forventninger er blevet så høje til ham nu, at jeg ikke tænker, det er sådan lige så prangende, som det har været. Ja, jeg har det jo sådan lidt, jeg føler jo, at Schmeichel så godt kunne være på det bedste hold i Premier League. Ja. Jeg ved godt, at han måske ikke er lige så god med fødderne som en Ederson eller en Alisson. Men altså, det han kan i målet, det tror jeg faktisk, jeg har sagt før. Jeg føler, at han er den bedste keeper i Premier League. Ja, det har du sagt før. Så jeg synes, det er fair nok. Jeg synes selvfølgelig, at han skal være her. Og det samme med den næste mand også, fordi også en Premier League-spiller. Den kan vi lige tage i samme ombæring. Det er det. Den står jeg ikke er på den her. Hvorfor han ikke er på den rigtige? Nej, men det er også der, nu, da du sagde det der med, at det var dårlige
Jamen, jeg, okay, det, jeg er ikke 100 på dem i. Altså, det giver bare ikke mening, fordi jeg synes, nu har jeg set listen, jeg mener ikke Messi var der, for eksempel, eller Ronaldo var der, Mbappé, Neymar, alle de her sådan, psykostjerner, de var der ikke. Altså, jeg tror, den bedste spiller, der var der, det er måske David Alaba. Altså, sådan... Altså, no offense, jo, han er god, men... Altså... Ja, jeg synes, det er lidt, jeg synes den her liste er lidt random. Og hvis man tager de bedste spillere i verden, så er der måske ikke plads til en, til en AC, eller til, til, til de to næste, vi skal snakke. Nej, og husk lige, vi er jo ikke FIFA-youtuber. Nej. Så det kan være, at I måske ved noget, vi ikke ved, og så skriv det bare ned i kommentarfeltet. Ingen grund til at flame os. Vi så bare, at der var 5 dansk nomineret, og vi synes, det var pisse fedt. Men altså, ja, jeg synes også, Pierre Emil Højbjerg, hvis der er et godt hold, og der er det her shitty team, ja, så der burde han være på det gode. Jeg forstår det simpelthen ikke. Jeg synes, han er meget så god. Altså, godt være, at jeg er lidt farvet dansker her, men jeg synes sat, man har været vigtig. Han var god på Southampton. Altså, han har været meget bedre for Tottenham. Og han har fandme været en klippe i den periode, hvor Tottenham spillede virkelig godt. Der synes jeg, altså, der var han så god. Altså, det var helt andet. Så jeg forstår sgu ikke helt. Jo, han, selvfølgelig, de falder lidt af på den, og vinder ikke Premier League i år alligevel, og sådan nogle ting. Men det, jeg forstår det sgu ikke helt. Nej, og det var der også. Det er ikke lang tid siden, jeg lagde et opslag op med, hvor man er man nummer 1 og nummer 3 og nummer 5 på nogle af de vigtigste parametre. Ja. En defensive midt, holding midfielder, han skulle være højt på. Så jeg er helt enig. Sygt nok, hvis der er et godt hold, han ikke er på det. Men ja, ellers så skal han da bare være på det hold. Ja, det tror jeg da også umiddelbart, han bliver. Altså, ja. Det synes jeg. Det gør han også. Ja. Og så lige inden vi går videre til de to næste, for det er danskere fra Superligaen. Så husk selvfølgelig også Instagram, TikTok, Twitch også. Ja. Sebsen sidder nok live på Twitch, muligvis den her video ude. Ja, og det er ikke min egen, som det plejer at være. Nej, det er kl. 12. Jeg regner med at være live 12, kvart over 12-ish. Og det er ikke på min egen, som det plejer at være. Den går lidt i dvale nu, og så skal vi have skubbet Fodbold Jonas Twitch afsted. Så kom ind og sig hej. Jeg streamer højst sandsynligt noget pro-clubs i FIFA, så det bliver fucking nice. Det bliver pissefedt. Så ja, følg os alle steder. Vi spreder os ud. Vi er en blæksport, vi har mange arme, og sådan er det bare. Der er link i bio. Ja, de næste to fra Superligaen. Scholz, ja. Synes vi nok begge to giver meget god mening. Ja, han er nok den bedste defensive spiller, der er i Superligaen. Altså, han gjorde det godt. Han gjorde god figur i Champions League, og han er ikke at finde i Midtjylland næste sæson. Så det giver så god mening. Jeg tror ikke helt, han får et kort, desværre. Det vil jeg synes var fucking nice. Men han har gjort god figur i Champions League over ligaen. Ja, der er ikke så meget at sige der. Og den næste mand, det er jo en mand, som vi godt kan lide, og vi ved godt, at der er mange Brøndby-fans, der ikke helt forstår det her, hvorfor han er der i stedet for Jobbe, men det er Jonas Wind. Mm. Jeg tror, det er jo sådan noget europæisk igen. Altså, det er europæisk erfaring. Der er mange, der ved, hvem han er efter hans Paninka-show mod Røde Stjerne. Jeg tror, det er noget af det, der tæller lidt op i forhold til Jobbe. Sådan lige umiddelbart. Ja, altså det her med, at han har fået noget landshold, men tæller det ind? Men det er jo, altså, der er mange, der spørger, når man streamer, og når der kommer pakker og sådan nogle ting, og der er jo ikke nogen, der ved, hvad EA tænker. EA er det mest random firma i hele verden. Så det kan være, at vi sidder og tænker, at der er nogle parametre, der spiller mega højt ind, som vi tænker, altså, det er lige meget. Så jeg tror godt, sådan et landshold, og altså, selve navnet, det kunne spille lidt ind. Ja, altså det, han spiller for FCK, for vi må sgu heller ikke glemme, at FCK er... Om man ved det eller ej, om man er FCK-fan, Brøndby-fan eller Midtjylland-fan, FCK er bare den største klub, der er i Danmark. Så det spiller 100% også ind. Men det havde da også været fedt at se en Jobbe. Ham elsker vi også. Synes, han har gjort god figur. Det har også været rigtig spændende at se nogle af... Jeg ved godt, at de først begynder at performe nu, så det er måske lidt... Men Skjelderup og Kammeradinen. Altså hold kæft, de har set gode ud her. De må godt få en future star næste år. Future Star næste år. Yeah. Fuck, det vil jeg gerne have. Det kunne være sejt. Det kunne fandme være nice. Men ja, der er et par stykker, man godt kunne give dem til i Superligaen. Og vi synes jo også, jeg synes i hvert fald, Jonas Wind, han fortjener det. Jeg ved godt, der er mange, der ikke synes, han gør noget, fordi han har scoret været 5-6 mål på straffe. Ja, det er noget stil. Men altså, han laver så mange gode ting, og kræver så mange chancer, og han er så vigtig for FCK, jeg skulle lige sige, som Midtjylland, for FCK, så... Man skal nogle gange skal lige have brillerne af, og så lige kigge på spillet i stedet for. Yeah. Men overall, så synes jeg da i hvert fald, hvis det er et dårligt hold, så synes jeg godt, at... Jeg synes faktisk, at Michael og Pierre Emil Højbjerg fortjener at komme på det rigtige. Men resten synes jeg burde komme på det her. Og det lyder ondt at sige, at det er et dårligt hold, og så skulle de komme på det her. Men du ved,
det er bare svært at smide spillere op, altså så spillere i så dårlige liga som den svenske og den danske, op når de ligger og slår som nogle af de bedste ligaer i verden. Altså, der er sgu forskel. Det så vi tydeligt i kvalifikationen sidste år til Europa League og til Champions League. Der er lidt højt op fra Superligaen til den næste hylde. Så altså, jeg synes bare, det er flot, at der er så mange danskere, der er blevet nomineret. Jeg synes, det er pisse nice. Hvis I synes, der er nogen, så skriv det selvfølgelig ned i kommentarfeltet. Ja. Yeah. Din næste. Det er min første. Og der snakker vi om Mandzukic. Han er skiftet til AC Milan. Og normalvis, når man skifter... Han er selvfølgelig skiftet, jeg mener, han spillede sådan noget Katar eller sådan noget. Han spillede i hvert fald et sted, hvor han fik hjernet lidt mange penge. Og så skifter han til Europa. Det er måske for at få lidt en lille smule bedre fodboldspil. Og han tænker måske ikke helt lige så meget på pengene. Og det kan jeg så bekræfte, det gør han ikke. Fordi han er altså blevet skadet. Og fordi han er blevet skadet, og han ikke rigtig kommer til at spille, så har han altså takket nej tak til sin månedsløn. Og har i stedet sagt til AC Milan, ved du hvad, jeg synes, I skal donere den til et velgørende formål. Og det er de simpelthen gjort. Og det er der blevet sagt, eller den får rigtig, rigtig meget ros for. Fordi det er sgu ikke så tit, at de her spillere, de donerer hele deres løn væk. Så det var sgu egentlig bare sådan en lille, ja, yeah, fuck, det er nice, Mandzukic. God stil. Ja, og det sjove her, det er jo faktisk, at de forlænger ikke med ham. Nej, han er ikke skruet nu. De forlænger ikke med Mandzukic, så tænker man, okay, så kunne han godt være fucking ligeglad med klubben. Men det er altså klubbens egen, jeg tror, den hedder AC Milan Foundation. Foundation, ikke Foundation. Foundation, der må smide hovedet. Jeg er lidt træt. AFP. Og det, jeg synes også bare, det siger alt om hans karakter. Men, som du nok også siger, ja, var det Kina, eller var det noget Katar, så har han nok hævet lidt penge i sin tid. Så det er nok ikke, fordi han mangler, men det er stadigvæk en rigtig, rigtig god ting at gøre. Og jeg tror ikke, der er mange, der lige tænker sådan, ah, nu har jeg været syg en måned, jeg giver sgu bare lige alle pengene til... Nej, men det er 2,2 millioner, altså. Det er fandme mange penge. Jeg kunne godt bruge 2,2 millioner liter. Det kan jeg godt afsløre. Altså, de vilde der lune. De vilde der lune, det vilde der. Det tænker jeg. Nej. Jamen, det næste. Det er grunden til, at jeg har den her trøje på. Man kan måske ikke se det. Det er vores træningstrøje, Barcelonas. Vi har lige vundet Copa del Rey. Vitterligt lige, når vi sidder og filmer nu her. Og det, jeg bare egentlig gerne lige vil tage op, det er det her med Messi. Det, som jeg lige har kunnet regne på. 34. finale af Messi, han har været i, og han har scoret 31 mål i de 34 finaler. Mm. Og så vil jeg bare lige høre dig, fordi der er tit snak om, at Messi, han er ikke en big game player. Hvordan scorer man så 31 mål i 34 finaler? Hvornår har han til scoret i Clásico? Det snakker vi jo ikke om. Det er jo en finale. Nej, men det er en stor kamp. Ja, bevares. Men alle har jo gode og dårlige kamp. Og Messi, han er rigtig god i 95% af alle kamp. Real Madrid ved, hvordan man skal lukke ham ned. Jeg tror specielt Ramos, når han godt nok ikke mere sidst, men de ved, hvordan man skal lukke ham. Altså. Jamen, det sjove er, at det er... Jeg var inde og kigge på det, og det var et eller andet med, var det Casemiro? Efter at han... Det var sådan noget, efter han kom til klubben, så har Messi bare nærmest ikke fået ben til jorden i El Clasico. I hvert fald ikke, hvor han har været sådan den afgørende sidste fodbold. Nej, det er jo bare fordi, der er så mange gode hold, der kan lukke ned. Og tit og ofte, når man spiller i finale, så kan det godt være, at jeg siger til dig, du skal bare dække Messi. Men hvis det er din første finale, og du måske er 20-25 år gammel, du har aldrig været en Champions League-finale for, eller en Copa del Rey, eller hvilken finale det er, så gør man det ikke bare lige. Der er forskel på at spille en normal ligakamp og spille en stor kamp. Ja, og det var egentlig også bare lige, fordi jeg sad og kiggede på det, og så sådan lidt, hvor mange mål har han ikke scoret i finaler? Og jeg kunne tælle mig frem til 31 i 34 finaler. Det er altså ikke, det er ikke dumt. Ja, det er ikke helt godt, vel? Man skal have en plus 1 record. Det er da kraftet med ikke nogen, der har, mand. Hvad mindre man hedder Ruben Bakker. Ja, så, klar. Det er en legende. Ja, det er fandme en legende. Ja. Nå, jamen... skriv noget i kommentarfeltet, hvis I synes, der er en bedre big game player. Jeg ved godt, at alle Ronaldo fanboys kommer nu. Og han er også en kæmpe big game player. Det må nok sige. Vi hopper videre til lidt en bummer, tror jeg godt, vi kan kalde den. Fordi Tottenham, de har simpelthen fået en ny samarbejdspartner, eller en ny sponsor, hvis man kan kalde det. Det er simpelthen noget, der hedder Dulux, som er i sådan noget maler-service. Det er i hvert fald blevet sådan noget maler-sponsorat samarbejde med Tottenham. Og der skulle også være en ansvarlig for deres Twitter-konto, som skulle have været lidt hul på fingrene. Fordi der er blevet lagt et post op, at Dulux bliver officiel partner med Tottenham. Og så er der nogle
som der altid er nogen, der sidder og hater en lille smule. Der er blandt andet en, der har skrevet, fordi der er et billede på det her, eller en hund på det her billede, som er blevet offentliggjort med, der skriver, kan hunden spille midtersforsvar? Og så er der en fra Dulux, officielle Twitter, der skriver, han vil nok gøre et bedre job, end dem, de har i forvejen. Og så er der en anden, der skriver, kan I male et støvet pokalskab? Og så skriver han, lad være med at være skør. Overfladen skal være støvfri, før man kan male. Altså for den officielle Twitter-profil, for dem, der lige er blevet partner med Tottenham. Og ja, det skulle vist tage, altså, den er ikke faldet helt god i ord for Tottenham, kunne jeg ligesom sådan lige læse mig frem til. Men hold kæft, hvor er det sjovt. Ja, den er også svært, den der, fordi jeg kan godt lide, når folk de banter inde på SoMe. Men nogle gange kan det også bare, nogle gange rammer den ikke helt god. Men fanden var det også tidligere, var det Wendy's? Tidligere i år. Der var en eller anden, begyndernes kampdag, så var der en eller anden fastfood-fabrikant, der også skrev, kvinder hører til i køkkenet. Ja. Og det de mente, det var, at det var et eller andet med, at der er ikke særlig mange kvinder i fastfood-kæder, som der får lov til at være, hvad hedder det, kokke, men de skal stå ude foran. Så de mente det var en god hensigt. Ja. Og det er jo også bare nogen, der har lavet banter for at få nogle kliks og nogle likes. Ja, sådan, ja. Ja, både det og sådan bare en medarbejder i de her Dulux, som bare har været, bare haft en god dag på kontoret og tænkt, fuck yeah, ja, jeg skal ikke arbejde der i morgen. Det er sjovt. Det har fået meget mere omtale om den her partnerskab, end det måske normalt ville, fordi vi havde aldrig snakket om det, hvis det bare var et normalt partnerskab. Nej, det er jo genialt. Det er kæmpe genialt. Ja. Hold kæft, mand. Nå, klasse. Jamen, så tænker jeg også lige, at vi skal ind omkring Champions League. For der var Champions League i den her uge her, hvor kvartfinalerne, de blev spillet færdigt. Mm-hmm. Og jeg har jo faktisk ikke kunne se dem, fordi jeg laver noget andet. Og, men det er Real, City, det er PSG, og hvem er den sidste? Det er Chelsea. Mm. Og det er Chelsea og Real, der skal spille, og det er PSG imod City. Bare lige for at få den plads. Ja, og selvfølgelig, ligesom altid, skriv ned i kommentarfeltet, hvem I tror, der går videre, og Seps, hvem tror, du går videre? Jeg håber rigtig meget, PSG tager den her. Jeg er jo en United-fan. Jeg kan ikke vinde City eller Champions League-mesterskab. De må godt vinde Premier League. I don't give a fuck. Dem har de vundet før, men de skal simpelthen ikke vinde Champions League. Og der må jeg godt skrive, at jeg er farvet, for der er rigtig farvet. Jeg synes, City er det bedste hold i verden lige nu, så de vinder nok, men jeg håber det godt nok ikke. Og den anden, der tror jeg, Real Madrid tager den. Det er bare Champions League-klubben. Og så lige meget, hvor dårligt de har været, så skal de nok tage den her. Og nu har de lige slået et Liverpool-mandskab, som 9 ud af 10 gange bør være bedre end Chelsea. Godt være, de ikke er det den her sæson, men det bør de være. Ja, men nu så vi jo lige City tabe til Tuchel og drengene. Ja, ja. Det var ret overbevisende, der, synes jeg. Det var meget overbevisende. Chelsea, de scorede mange mål, der blev annulleret. Ja. Men jeg håber jo stik modsat af dig, at City faktisk går videre. Selvom jeg ikke vil have, at engelske hold de får flere koefficientpoint, så håber jeg det, fordi at jeg kan ikke fordrage Neymar. PSG, de skal fandme bare ikke. De skal ikke vinde, og de skal ikke i finalen. Jeg kan ikke lide Neymar. Det gik for meget op i pengene, han skiftede. Og det synes jeg er usympatisk og ulækkert. Og jeg ved godt, at der er mange City-spillere, der er lige sådan. Ellers så var det nok ikke i City. Men nej. Ja. Jeg, Neymar, han... hvad fanden siger man på dansk? He rubs me the wrong way. Altså han... Han siger der bare ikke noget. Altså du mistede alle for om dansk skiftet. Ja, det gjorde jeg sgu. Det synes jeg er ulækkert. Det er lidt ligesom med ham, den unge... Sarvi Snake, eller hvad fanden han hedder. Unge talent der, de har. Hollander, ja. Han der ikke kan skide. Ja, med lang hår. Xavi Simons. Ja, nu er der også lidt salt. Ja, jeg håber helt klart, at City de tager den, og jeg tror også, at City de tager den. Det kunne være fedt. Og så tror jeg og håber jeg på, at Real Madrid de slår Chelsea. Og så håber jeg, at Real Madrid de går hele vejen. Det kan jeg jo forstå, når du er spansk fodboldfan. Ja. Jeg siger ikke, at jeg er sikker på, at Real Madrid tager den. Men jeg tror, de tager den. Jeg ved godt, at Chelsea har set stærke ud og sådan nogle ting, men det er bare... Champions League holdt ud. Altså lige meget hvor dårligt de har spillet hele sæsonen, så skal de nok gøre det godt. Altså det så man, jeg ved ikke om de spillede godt i begge kampe, alle 90 minutter mod Liverpool. Men jeg synes det var semifærdigt, de gik videre. De havde nogle gode spillere, der led op på dagen, i blandt andet en Courtois. Så det bare,
Og en Vinicius i første kamp. Ja, en Vinicius i første kvarter allerede. Jeg tror også, Mané og Salah skal score 2 eller 3 mål ind på det første kvarter i kampen nu her. Altså, der er nogle spillere, der stepper op, og det gør de bare altid. Det er lige meget, altså, hvad det er for en, om det er en gruppespilskamp eller en finale, så gør de det. Og det gør de også nu. Ja. Jamen jeg, altså hvis jeg skulle sige noget, jeg synes, der kunne være sjovt, så var det faktisk, at PSG og Chelsea i finalen, og at Tuchel, han får sin hævn og vinder. Det ville også være sjovt. Altså det ville være en fed historie, ja. Men jeg håber stadigvæk på, at det er Real Madrid, der går hele vejen. Og jeg håber ikke, at PSG de går et skridt videre. Det var satan, hvor de ulækre. Det synes jeg. Ja, yeah, og så har jeg lige købt deres jakke, og ja, jeg ved ikke, hvad jeg har sagt, mens vi filmede, men jeg har jo købt, hold kæft, det er så dumt, mand. Den aften, hvor Barbefar, han scorede et hat-trick mod Barcelona, der samme dag havde jeg købt Jordan PSG-trøjen, den der frække i nogle lilla og lyserøde farver, ja. Og den kommer dagen efter, at han havde scoret et hat-trick mod os, og han er altså på ryggen af den trøje her, så jeg hader jo ikke PSG. Jeg kan godt lide Barbefar. Jeg kan godt lide mange af drengene. Jeg kan bare ikke lide Xavi Snake eller Neymar. Altså, der er nogen, man ikke kan lide. Sådan er det. Ja, der er jeg ikke kristen nok. Jeg hader dem. Ej, det gør jeg ikke, slap af. Nej. Nå, skal jeg tage den sidste? Ja, kom med den. Det er en lille god nyhed, fordi der er nogen, der har nogle sjove navne for alle mulige underlige fodboldevents. Og nu kommer miraklet i Mainz altså også, og der er en dansker midt i centrum, fordi Bo Svensson, han er altså blevet træner nede i Mainz, og da han tog over, der var der blevet spillet 14 kampe nede i Bundesligaen. Mainz, de havde hentet 6 point og lå næst sidst, altså under nedrykningsstregen. Det har Bo Svensson altså lavet om på, og det er simpelthen med overskriften miraklet i Mainz, fordi nu her, 14 kampe efter, der har han altså hentet 22 point, de har 28 point i 28 kampe, og nu ligger de altså over stregen og har en 14. plads. Og det virker altså som om, at det virker som om, at de godt kunne overleve, hvis man kigger lidt på sådan, hvad hedder det, formbarometret. De sidste 14 kampe, der ligger Mainz altså på en 5. plads. Og de ligger blandt andet over en klub som Dortmund. Så jeg er med på, at det går dårligt i Dortmund, men det er godt det her, at Bo Svensson har fået Mainz på rette køl og ligesom fået dem til at overleve. Ja, Bo, han er nice. Det var selvfølgelig også en nyhed, vi delte på Instagram. Mm. Vi prøver på at ramme alt det danske, der er derude. Og det her, det er jo også bare nice, fordi Bo, han er en Mainz-dreng. Ja. Han har spillet i klubben, og jeg tror faktisk også, han var assistenttræner, inden han tog til Salzburg og var træner for Liefering, deres ungdomshold nede, hvor Maurits han spiller. Si. Og det er klasse. Han kom tilbage, og han har virkelig fået lov til at bestemme rigtig, rigtig meget. Og jeg tror også, var det ikke Danny Da Costa, de hernede inde på højre bakken, for hvis det ikke skulle være helt løgn. Og jeg tror også, han har gjort rigtig gode figurer. Jeg tror, de henter ham på en lejeaftale eller sådan noget. Og så mener jeg faktisk også, en af deres rigtig gode spillere, jeg ved ikke, om de sælger ham eller sådan noget til Premier League, hvor jeg bare sådan noget, hvad fanden sker der her? Men altså, Bo, han ved, hvad han laver. Han er dygtig. Og det er så sjovt, jeg kender 5 mennesker, der hedder Bo. Jeg kender jo så ikke Bo Svensson personligt, men du ved, vi kan se ham. 5 mennesker, 4 af dem er mongoler, og en af dem er træner i Mainz. Det er sgu da fantastisk. Ja. Altså enten er mongoler, eller så er man træner i Mainz. Sådan er det. Og intet under mongoler. Det er folk, jeg passer og elsker. Så det er bare lige sådan, at man ikke tænker, kæft, han er en idiot over mongoler. På ingen måde. De er mine gode kammerater. Ja. Men er det ikke sygt? Det er lidt sjovt. Hvorfor hedder... Jeg kender 4 mongoler, der hedder Bo. Det er også sygt, du kender 4 mongoler. Jeg tror ikke, jeg kender nogen. Ja. Jamen, jeg passer ikke mange mongoler. Jeg skal, og det er okay at kalde mongoler. Det er folk med Down-syndrom, men de er okay med det. Og det fede er, ja, det er jo ikke svært at huske. De er jo alle sammen mongolbo. Det er de. Yeah. Og jeg håber ikke, at folk de canceler mig på det her, fordi så I skal bare være handicaphjælper. Så må man gerne sige sådan noget der. Det er ligesom folk med muskelsvindel. De er svindlere. Man får nogle andre svindelige. Det gør man. Yeah. Det gør man. Og kæft et sidespor. Jeg er træt. Jeg tænker, vi skal runde den her video af, for jeg er rigtig træt. Ja, til gengæld, venner, så skal jeg også lige gå ind på YouTubes, DR3's YouTube-bog, det hedder, og skal lige gå ind og se Upcoming Dagen. Det er kommet ud i går for jer, hvis I ser den på dagen, og det er fucking nice. Der er virkelig god respons på den til videre. Der er lidt clickbait en gang imellem, men det er meget sjovt. Ja, hvis det var dem, der lavede den her video her, så ville det være, Johan kender 4 mennesker, der hedder Bo og de mongoler, han hader dem. Og det gør jeg ikke. Jeg elsker alle 4 mongolboer. Ja.
Bo. Boer. Ja. det kan man jo ikke sige. Nej. Men jeg elsker dem, og jeg elsker jer, der sidder og ser med. Så husk at smide et like, husk at subscribe, hvis I godt kan lide fodboldcontent. Seps, han sidder live inde på Twitch lige nu. Det må han gøre, for den her video er blevet semi-lang, tror jeg. Hold kæft, vi har 25 snakket meget. Ja, så hop ind på Twitch. Se Seps. Støt derinde. Der kommer vi til at være meget mere live. Og vi er på TikTok, Instagram. I ved det. Hygge idioter.